først brugte vi vores lille bæreglas med TTPO i, så fjernede vi låget og tilsatte derefter 1,5 ml diclomatan ved at bruge automatpipetten. Og så gik vi hen til stinkskabet og tog 1000 mikroliter og derefter 500 mikroliter diclomatan, og så satte vi låg på igen. Og så åbnede vi den og tilsatte farve. Og så gik vi så ind i et meget mørkt rum med en pipette, og så tog vi ligesom pipetten ned i væsket og sugede det op og sprøjtede det ud igen for at kunne se, hvordan farven endte med at blive selvlysende. Til det første eksperiment brugte vi 9,10 diphenylatracen, som endte med at vise sig blålilla, og knæklyset lyste omkring 2 minutter, og det lyste både før og efter videoen. Udover den farve brugte vi også en farve, der hedder Rodamin B, og en, der hedder Rubren. For ved hver knæk skal der være et C, og for ved hvert C, hvor der kun er 3 bindinger, skal der tegnes et ekstra hydrogen. TBCO er den kemiske kraft i et knækløs. Så.